til DM-finale i den store road racing-klasse Supersport. Og det med dækkene skulle vise sig at blive helt afgørende her i Supersport og Supersport 600-klassen. Michael Christensen havde ikke de rigtige dæk, og her ser de, hvordan det gik ham. Straks efter starten løbet færdig, men heldig er han, der sker ham ikke noget. Fremme i front var det et opgør mellem 3 kørere, og alle 3 fra Supersport 600-klassen, der altså har lov til at bruge rigtige racerdæk. Her er det med nummer 69, Lars Rulfs, der allerede har sikret sig det danske mesterskab, der overhaler Bo Benson fra Aarhus, og på 3. pladsen Allan Jørgensen. 600 kubik-klassen her kørte faktisk helt op til 8 sekunder hurtigere per omgang end de ellers kraftigere 750 kubiksmaskiner. Her med nummer 64, Palle Jørgensen, der fik en skidt start. Han er ved at køre sig op. Her angriber han og går forbi, kommer op på 3. pladsen. Efter en svag start, hvor han var helt nede på 8. pladsen, er han for alvor ved at køre sig op. Og får også kørt den hurtigste omgang på Jyllandsringen i dag. Havde en gennemsnitshastighed på 100 km i timen. Til sammenligning kan fortælles, at de bedste i 750 kubiks-gruppen eller klassen kørte med kun 87 km i snit. Og her lykkedes det så Palle Jørgensen at forcere endnu en konkurrent. Nu er han oppe på 2. pladsen. Foran er nu kun Lars Rulf. Og Palle Jørgensen, her hvor der mangler få omgange, har stadigvæk fuld fart på, sætter her et angreb ind mod Rulf. Det lykkes ikke i første omgang. Men Palle Jørgensen er aggressiv. Og så lykkes det. Udbremser Rulf. Kører forbi den danske mester og er på vej mod en sejr, på vej mod lidt oprejsning for de skuffelser, som Palle Jørgensen har haft tidligere i sæsonen. Vinder i dag, vinder Supersportsklassen her på Jyllandsringen.